God aften, jeg hedder Lars Kruk. Jeg kommer her og spiller en masse sange for jer her på Bistroen. Vi er mange, og vi kommer til at svede. Og hvad så? Hvilke forventninger har du så til i aften? Ingen. Ikke nogen Nej, overhovedet? man skal ikke komme ind med nogle forventninger. Skal vi høre noget musik? Jeg ved ikke, om der er nogen, der har været til jazzfestival. Men der mødte jeg så de her to bag mig. Og vi gav dem et lift, og nu hænger de på os. Så det må I bære lidt over med. Come along, come along, come along. We sung that same old song. It's been some years since we got it alone. Come what April or May, I knew my right was wrong. Who can be sure to be true all night long? Behind the shades of grey. Bum, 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 bum. Hvem var du selv inspireret af? Picasso er meget inspireret. I forhold til musik? Ja. Kan du prøve at uddybe det lidt? Ja, for han siger altid, hvis der er noget, du... hvis du ved, hvad du skal gøre, så er der ingen grund til at gøre det. Og det fandt jeg ud af, det havde jeg sådan set altid ledet efter. Og det er jo ikke... det er selvfølgelig med forberedt. Nogle gange så er man jo nødt til at lave et eller andet. For eksempel i aften, så skal man jo som musiker lave en setliste, hvor hvilke numre man skal spille. Og det er der en vis logik i, fordi nogle numre er bedre at starte med, nogle er bedre at slutte med. Men i aften har jeg for eksempel klippet alle numrene op i sådan små strimler, så har jeg lagt ned nogle glas. Så vi trækker en op her. Der står... Ja, det var en nitte. Det var ærgerligt. Så tak for i aften. Det er jo faktisk sværere at spille på Bistroen, end det er at spille på en kæmpe scene. Fordi at der er der så mange kilometer ned til publikum, så man jo... Det er bare en helt anden kontakt. Her kan du høre folk trække vejret, du kan høre deres hvisken i øret og snakken om, hvor fulde de var i går, ikke? Eller at deres huspriser er faldet. Ikke? Woman, I know you understand the little child inside of me. Remember, my life is in your hands. Min far, han sagde altid, han bliver en god sanger, og det hjalp på, fordi jeg havde en mor, der var lidt utilregnelig, så er det meget godt, at faren lige kunne bløde lidt op. Så begyndte jeg at synge nede i gården, og så naboen, de kunne høre mig sidde og synge inde i sengen. Og så sagde de, jamen han bliver nok sanger, ham der. Og det havde jeg jo ikke nogen idé om selv, så jeg startede med at male. Men så fandt jeg ud af, at enten så skulle jeg skære et øre af, eller så skulle jeg lave noget andet. Og så købte jeg en guitar. Så jeg startede først med at spille rigtigt, da jeg var 18 år. Well, I went forever. Come on, babe. Hvordan var det så at spille med Lars Hug? Ja, men det var jo fantastisk. Det var juleaften jo. Har du nogensinde fået spillet så meget saxofon i virkeligheden, som du gør nu, efter du er blevet restaurationsejer? Jeg har aldrig spillet så meget forskellig musik. Det er fra en ene yderlighed til den anden, og det er hele tiden, og det er skønt. Vi sidder jo lige oppe i smasken på ham, så vi kan se, at der er ikke noget, han kan ikke lyve over for nogen, eller prøve at skjule et eller andet. Så det er ren god energi, det er. Wake me up before you go. I'm not planning on going so long. No, wake me up before you go. Det eneste, han ikke synger
det er det sidste go. Okay? Det er det mindst mulige kunst. Det er smukt. Men det er fint, at der også er nogle lokale med, ikke? Altså, men der har bistroen er med på sax, ikke? Det synes jeg er rigtig dejligt. Og Mick selvfølgelig, på sit vaskebræt. Og det synes jeg, han styrer meget nænsomt. Og det synes jeg, det er godt. Vaskebræt er ikke min stil, men det gør ikke noget. Det er fedt her. Kom lad os gå. Kom lad os se. Gennem tusind verdener venter vægtløs kærlighed. Kom lad os gå. Han ligger sindssygt fedt på beatet, når han synger. Lars Huck er faktisk... Altså, han har den der lidt krukkede stil, men altså, er der en, der kan bære det, så er det Lars Huck. Kom lad os gå. Kom lad os gå. Kom lad os se. Så ham man spiller sammen med, de spiller super fedt sammen. De klinger virkelig godt. Hvornår stod du sådan for alvor igennem, som du selv havde fornemmelse af, at det her det kan godt blive stort? Jeg tror ikke, du tænker sådan, fordi du ved altid, at næste gang, så kan det gå roligt galt, ikke? Ja. Så det tror jeg ikke, man tænker så meget lige den vej rundt med, at det kan blive rimelig stort, fordi lige så højt du kan komme op, lige så langt kan du komme ned. Og du er aldrig mere værd end din sidste succes. Så hvis du laver noget, der er noget lort, så ligger du sammen med alle de andre ude i rendestenen og ruller rundt, ikke? Men skibet det afsked, mit hjerte skud i seng. Mit hjerte skud i seng.